Malerierne her på hjemmesiden er primært malet af kinesiske kunstnere. Vi har et tæt samarbejde med ca. 12 forskellige kunstnere i Kina, som vi løbende er nede at besøge og købe flere malerier hos. Derudover så samarbejder vi også med nogle danske kunstnere, som også udstilles her på hjemmesiden, og som man selvfølgelig kan købe malerier fra. Vi prøver løbende at udvide vores sortiment, både af vores malerier fra Kina, men også af vores danske kunstnere.